Amerikaner Alicia Sacramone. Starter med en flot overslag efterfulgt af Frue. Så vi se den her en langsom gengivelse. Laver altså overslag efterfulgt af den anden skrue. Rigtig fint. Også et rigtig svært spring. De fleste gymnaster laver altså Yurchenko-springet, hvor man laver araberspring ind på springbrættet, efterfulgt af en flikflak og så en salto. Hun vælger altså her i første spring at lave et overslag ind på hesten, efterfulgt af en forlæns salto. Alicia Sacramone får med til at vinde sølv til USA i holdfinalen i onsdags. Hun får altså den hidtil højeste karakter her i VM-finalen i spring over hest. Ja, meget veludført Yurchenko med dobbeltskrue. Ikke det allersværeste spring, som vi så blandt andet Hong udføre, men meget veludført. Hun vandt bronze ved det seneste VM i 2005 i Melbourne, hvor hun i øvrigt også blev verdensmester, men det var på gulv. Hvis jeg lægger mærke til, at hun har altså haft fuldstændig samlet og strakte ben undervejs i flyvefasen. Det er meget, meget flot spring, hun laver her, Sacramone. Der er flot højde på os. Ja, det er spændende. Den førende gymnast, tyskeren Chusovitina. Og Sacramone overtager førstepladsen med en samlet score på 15,325. Og det er altså en rigtig